velkommen til den her video. I dag skal vi lave Flaming Hot Challenge med de her chips. Og så har vi brug for den her stærke chili sauce til at døbe vores takis og alt muligt ned i den. Nu skal vi have nogle Doritos, og den er Flaming Hot. Og jeg tror, den bliver stærk. Ja, tror jeg. Og forresten, hvis I ikke har hørt det, så døber vi sådan noget mega stærkt. Chili sauce. Laura, jeg er En til mig. En til dig. I kan se, hvordan den ser ud. Og en til dig også. Jeg tror, der er meget chili på. Den ligner faktisk lidt, at den ikke er så stærk. Okay, drenge. Er vi klar? Så meget lidt. Men kan ikke. Okay. Med spidsen op her, kan det godt. Er vi klar alle sammen? Ja. Det er kun det var lige nu. Ja, det er også. Er vi klar? Alle sammen. 3, 2, 1. Jo. Nu er det ikke så stærkt. Men det er helt klart, den her, den går mega stærkt. Den er stærk. Nu glæder jeg mig til den næste her. Okay. Ja, giv mig mere. Vi starter med ostetakis. Skal vi putte den ned i? Ostetakis. Ja, er vi klar til at smage? Fuck, det var Det brænder i min hals. fuck, det var Det krasser sådan vildt. det er sindssygt En skala fra 10 til, eller fra 0 til 150. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi har aldrig smagt den før. Ja, vi har aldrig smagt den før. Det ligner lidt Cheetos. Jeg kan bare. Ja, måske. Nej. Hvad hvis jeg ikke har lyst? Så skal du gøre det. Nej, så gør jeg det. Kom, du er ikke. Er vi klar? 3, 2, 1 nu. Og jeg var ikke klar. Wow. Wow. Ja, okay. Ja, det er helt fint. Jeg er nødt til at dyppe ned i den her. Men lige nu skal vi smage de almindelige takis. Der står ekstremt på den. Der står lidt ekstremt. Her. Er vi klar alle sammen? Ja, det er knæ min. Jeg er klar lige nu. Denne gang har jeg ikke. Jeg døber for seerne. Okay, det er så Jeg skål. gør det for jer, så like og subscribe. Okay, nej. Er vi klar? 3, 2, 1. Skål. Skål. Jeg har taget uden den her. Nu er den faktisk slet ikke så stærk. Jo. Jeg skal mælk. Hjælp. Hjælp. Giv mig noget vand. Hjælp. Nu kan jeg ikke klare det her challenge. Giv mig noget mælk. Giv mig noget mælk eller vand. Ja, jeg skal også lige have noget. Det er det. Hvorfor det folk mælk stærk? Nej, det var. Var jeg den næste, der ikke synes, det var stærkt? Det her er Blue Spicy Takis. Blue Spicy Takis. Så meget spicy. Så drenge, er vi klar? 3, 2, 1. Så det kan man godt lide. De er gode, de er ikke stærke. De er sure. Hvordan kan I sige, at det ikke er stærkt? Er det bare mig, eller? Skal vi have noget? Den er god. Jeg har ikke taget noget drik. Kun fordi jeg er tørt. Det ellers har jeg ikke. Er vi klar? Lars? Hvis den ikke er stærk, så tager jeg mere. Jeg tror... Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Altså, like og subscribe. Jeg kunne ikke smage nogen. Jeg kunne ikke. Det kan Malte. Nu kan jeg godt mærke det stærke. Det er okay, det er okay. Det er faktisk ikke den stærkeste. Er det så på at tage verdens største? Jeg synes, alt smager det samme.
Det bliver bare stærkere og stærkere. Den her, den er godt. Jeg er ikke sulten på den. Vil du smage mig? Det er okay. Det er faktisk lige så stærkt som takkisene. Hvad for nogle? Der er mange. Dem her. De der er allerede stærke. Tak fordi I så med. Og Nu brænder det. Og nu brænder det. Og tak for 20 subs.